I rise to pay tribute to Their Majesties King Frederick X and Queen Mary of Denmark on their recent state visit to Australia. Thank you to the member for Cunningham as co-chair of the Parliamentary Friendship Group for Denmark and the Speaker of the House of Representatives, members and senators for attending the event held in Their Majesties' honour at Parliament House on Monday, March the 16th. Her Excellency Ingrid Dahl-Madsen for her great deal of work on Denmark-Australia relations and, of course, the state visit. Mr Lars Aagaard Møller, Minister for Climate, Energy and Utilities, Mr Jeppe Tranholm Mikkelsen, Permanent Secretary of State for Foreign Affairs, Mr Lars Frelle Pedersen, Permanent Secretary of State for Climate, Energy and Utilities, and the delegation of around 50 Danish companies involved in sectors with a focus on agriculture and renewables. It was indeed a great honour to acknowledge and welcome Their Majesties to Parliament House. I said in my speech to the Parliamentary Friendship Group I could never compete with Queen Mary's impeccable Danish, but as a grateful Rotary Exchange student to Denmark in 1986, I gave it an Aussie red-hot go. I do so again as a mark of respect for the enduring relationship between Australia and Denmark, for the Royal Danish Court, Kongehuset, and for the Kingdom of Denmark, including Greenland and the Faroe Islands. I say in advance that my accent is neither the King's Copenhagen Danish nor the Odense Danish of Fyn, the home of Hans Christian Andersen, but rather Jutland's less sophisticated dialect, fondly known as Jysk. And so I tell my story with fondness, and I table the English translation for the House and for the attendants. Og derfor fortæller jeg min historie med kærlighed. Den oplevelse, jeg fik som 17 år pige, da jeg repræsenterede min land som Rotary udvekslingsstudent i den yndige land, som hedder Gamle Danmark, ændrede virkelig mit liv. Jeg tror, at hvis jeg ikke havde været modtager af Rotary og Danmarks generositet i 1986, vil jeg ikke stå her i dag som medlem af det australske parlament. Jeg vil gerne benytte den lejlighed til at takke Rotary International, kongeriget Danmark, for en helt ekstraordinær oplevelse. Jeg anerkendte også hendes majestæt dronning Margrethes enestående regeringstid på 52 år sammen med prins Henrik. 4 værtsfamilier, skolekammerater fra Herning Gymnasium og Rotary-fællesskabet viste venlighed, tålmodighed og tror på en ung kvinde fra Australien. De investerede i mig og tog mig til sig. Jeg vendte hjem efter et år meget klogere, mere erfaren og 12 kilo tungere. Det var for mig chokolade og for mange fastelavnsboller, tror jeg. I dag bærer jeg Danmark med mig, hvor end jeg går, i min berømte danske design, et Georg Jensen-ur. Hvert år laver jeg danske juleaftensmiddag for min familie. Flæskesteg, rødkål og brune kartofler og risalamande, men ikke rødgrød med fløde på til jul. Jeg pyntede juletræet med danske dekorationer for år tilbage. Australien har meget til fælles med danskere. Vi deler humor og livssyn. Danmark og Australien ligger langt fra hinanden på verdenskortet, men vi står hinanden nær i værdier. Begge vores lande er demokratier, der tror på frihed, retsstatsprincipper, lighed og menneskelig værdighed. Venskabet mellem vores land har dybe rødder. I mere end et århundrede er danskere rejst til Australien for at arbejde, studere og bosætte sig. Kun for at tage et stykke Australien med hjem, når endene med kongelige ægtefæller. Samtidig har Australien fundet inspiration i Norden. Et fællesskab, velfærd og bæredygtighed. I dag vokser samarbejde fortsat inden for handling, forskning, uddannelser, forsvar og den grønne omstilling. Verden står overfor udfordringer. Danmark og Australien besidder stærke kompetencer, særligt inden for vedvarende energi, maritim teknologi, landbrug og innovation. Sammen kan vi gøre mere. Deres majestæt og besøg er ikke blot en fejring af venskab og af familier, men et løfte om fortsat partnerskab. Et partnerskab bygget på gensidig respekt, åben dialog og vejledning til handling til gavn ved vores borgere og kommende generationer. Vi takker dem for at vælge at besøge vores land
Uluru, Canberra, Melbourne og Hobart. Og Hobart, det nye vores varme gæstefrihed. Den afspiller vores følelser for Danmark. Må forholdet mellem Danmark og Australien fortsætte med at vokse i styrke og dybde. Må vores land stå sammen i arbejde for frihed og en bæredygtig fremtid. Tusind tak til Hans Majestæt, Kong Frederik, Hendes Majestæt, vores dronning Mary, Minister Aagaard, statssekretær, ambassadør, det danske delegation, hvem må I have lyst til at tale i Melbourne, for det voldsomt, succesfuldt statsbesøg med Kong Frederiks ord, down under fra up over. Og endelig hilsen til alle i den lille Vildbjerg. Det var hyggeligt.